Ja, det her billede, det er fortsat en tegning, og kommer fra det tyske satiremagasin Titanic fra år 2010. Og tegningen forestiller en knælende præst med en lille kalot på hovedet. Det vil sige, det er fortsat en katolsk præst, der har hovedet presset ind mod Jesus underliv, imens Jesus han hænger på korset. Og Jesus han er portrætteret med et lidt rødmosset ansigt og et lille smil på læben, som om at han nyder den her akt meget. Og det er derfor også en udefra synsvinkel, fordi at billedet ligesom kritiserer, man kan i hvert fald argumentere for, at det kritiserer pædofili og homoseksualitet inden for katolikken. Fordi det ligesom kører på de her rygter og sager, der flere gange har været om, at de katolske præster og deres indbyrdes seksuelle forhold, og om deres misbrug af de små kirkedrenge. Og fordi at katolikkerne selv er rigtig meget imod homoseksualitet, så er det ligesom, så kan det ligesom ses som sådan en kritik af det her meget dobbeltmoralske, der opstår imellem handlingen og det de prædiker om. Det kan dog diskuteres, om billedet her det er blasfemi, fordi at det på sin vis ligesom kritiserer altså mere kritiserer enkelte dele i religionen, i stedet for at kritisere selve religionen, eller Gud for den sags skyld. Nemlig den del, at præster ikke lever nogle præster ikke lever i cølibat, og ligesom går imod deres egne ord. Men man kan også argumentere for, at det er blasfemi på grund af den måde, især Jesus er fremstillet på, med netop det her lille snydelsesmil. Og man kan derfor sige, at det er en hån mod Jesus, der så er en del af treenigheden, og på den måde en hån mod Gud. Og derfor så er det ligesom, så kan det godt være blasfemisk, fordi de så også kritiserer, altså også bliver kritiseret for de rettroende og gode kristne. Ja, men man kan i hvert fald sige, at det her billede, der ligesom har Jesus på korset, som er et af de der meget hellige symboler, og Jesus er en af de meget hellige personer, og præster, en katolsk præst, som også står for noget, der symboliserer religionen i høj grad. Det bliver ligesom affortryllet. Det vil sige, det mystiske og det magiske ved religionen, det forsvinder, fordi at det forbindes med det her meget fysiske og noget af det mest profane inden for katolicismen, nemlig homoseksualitet og pædofili. Og det, at man overhovedet kan fremstille de her fremstille religion på den her satiriske måde, det er meget typisk for det postmoderne samfund, fordi der ligesom er sket den her øgede sekularisering set i forhold til tidligere perioder, hvor at især katolicismen spillede en stor rolle. Og altså et andet eksempel på en sådan satirisk fremstilling, der også kritiserer religionen, kunne være Mohammed-tegningen, hvor at det ses at Mohammed han bliver fremstillet med den her bombe i hatten. Og da han er en profet og derfor en hellig person inden for religionen her, så er det jo så blasfemi. Og det bliver ligesom en kritik af
af islam, især efter at der har været den situation med 9/11 i USA, hvor der er kommet den her stereotype forestilling om, at alle muslimer de har en terroristisk hensigt, og derfor så bliver billedet meget provokerende. Og derfor så er det altså i den her senere tid, at der begynder at komme det her, selvfølgelig også i forbindelse med ytringsfrihed, men at der kommer det her, hvor man kan tillade sig at provokere inden for religionerne.